Hvorfor er jeg så fascineret af Nord-Norge? Barske fjelde, dybe fjorde, menneskerne. Måske det bare roen. Vi har flere omgange besøgt disse egne med vores 8x8 i sommermånederne, men tiden er inden for mig for at prøve kræfter, en mand rigtig venter. I min barndom har jeg jo mange gange stået sammen med min far i Aabenraa og beundret Johannes Hansens biler, når de kørte nordpå. Og fascinationen omkring de mænd, der ligger og kører nordpå, den har aldrig slået mig. Vognmandsforretningen Johannes Hansen er stadigvæk familieejet den dag i dag. Og tilbage i 1987, ja, der danner efterkommerne af Johannes Hansen og to andre vognmænd det, der hedder Termotransit. Og deres hovedfokus, den ligger på transport af fisk fra det høje nord, hele vejen til det sydligste syd, og med frugt og grønt fra det sydligste syd til det højeste nord. Barnebarnet Claus Pejsen er til daglig kørselsleder hos Termotransit, og hans søn, det er Victor, og Victor, han er ansat hos MAN i MAN Topjust afdelingen i Padborg. Og både Claus og Victor, ja, dem kender jeg faktisk. Så jeg tager telefonen, og så ringer jeg til Claus og spørger, om ikke det skulle være muligt for mig at få lov til at køre en tur mod det høje nord. Morgen, Claus! Og Claus, han griner af mig og siger, ja, ja, men bliver du lige klar til det, inden du tager afsted? Det at køre til Nord-Norge stiller nemlig rigtig store krav til dig som chauffør, men i stor grad krav til din lastbil. Norge har per år indført nye krav med hensyn til vinterdæk. Det er ikke længere nok kun at have MS-dæk, men derimod så skal man have det, der hedder rigtig vinterdæk, altså dem med alpinmærket på de drivende og styrende aksler. Jeg får bestilt nye dæk, og efter sigende, så skulle det være lige præcis de dæk, som 2/3 af alle de biler, der ligger og kører mod Norge, faktisk bruger til den her slags kørsel. Og så har jeg faktisk valgt at bestille nogle nye fælger og montere dem her på, så de andre med sommerdækkene kan ryge ind på hylden, indtil foråret det kommer igen. Med en lille smule skeptisk giver jeg dem lov til at putte sand i min dæk for at afbalancere dem, i stedet for at bruge blyklodser på selve fælgen. Mange tankbiler ligger og kører med det her, og efter sigende, så skulle det være rigtig godt. Og rent faktisk, ja, så virkede det faktisk forbavsende godt. Kæmpe tak til Kenneth og drengene nede i området. I har faktisk igen gjort et fantastisk stykke arbejde. Tak. Næste punkt på listen er et stop hos MAN i Avedøre. Jeg skal have monteret noget ekstra lys på den her bil, og vi skal have kontrolleret diverse kølevæsker og alle mulige andre væsker, for at se, om de er klar til at modstå de minusgrader, vi kan forvente i Norge. Dagen i det høje nord er korte, så det er en nødvendighed med fjernlys af en god kvalitet for at sikre sikkerheden i de mørke timer. Jeg har valgt at montere lygterne under selve forruden, og det har faktisk to grunde. Den ene er, de er beskyttet af gitteren, når vi kører, hvis der skulle komme et eller andet, der ryger op i bilen. Og for det andet, så får man ikke helt så kraftigt den her effekt, når sneen den falder, at sneen den bliver lyst op. I kender det godt, når sneen kommer ovenfra, der kommer en masse lys, det ser ud som en stjernehimmel, der raser ned over en. Og faktisk, så kalder jeg det for en Star Wars-effekt. Nu hvor vi er i gang på værkstedet, bruger jeg lige tiden på at få monteret et kamerasystem, som ikke kun muliggør mig at se blinde vinkler, men derimod også optage alt på en ekstern harddrive i bilen. Det kan bruges til overvågning af bilen, og faktisk ses hjemmefra via en app. Og sidst men ikke mindst, så kan det bruges som dokumentation i forhold til et uheld eller skade. Men det skal I få lov til at se meget mere til i et senere program. Jeg skal da have snedkæder med. Jeg stopper inde hos Bevola i Ringsted og får nogle rigtig gode snedkæder, kraftige snedkæder med. Og jeg tager med til begge styrende hjul, plus fire kæder til mine drivende hjul på den drivende aksel. Og det er mere, end hvad der faktisk er krav. Udover det, så skal man selvfølgelig også have kæder med til træner. Og der er ingen montagevejledning med til de her kæder, og vægten alene får mig til at frygte den dag, jeg skal montere dem her. Og det er noget, vi skal have øvet. Dagen er endelig kommet. Jeg skal afsted mod Norge. I Padborg tanker jeg selvfølgelig lige bilen, inden vi skal afsted. Og på vej om til Termotransit for at hente min trailer for at komme afsted, er der noget, der allerede vidner på, at der er kommet sne og is op i det høje nord.
Jeg finder frem til Lars inde på kontoret, som introducerer mig for turen. Og det er nu, det for alvor går op for mig, at jeg er på vej nordpå. Kan du have en god tur, Max? Ja. Ja, god arbejde. Jeg får spændt trailerne efter min bil, og Claus Pejsen, selveste Claus Pejsen, er med ud for at give mig det sidste fif. Tag det stille og roligt, kør efter forholdene, og så skal du nok komme sikkert hjem igen. Godt med dig, Claus, fordi kl. 11 skal jeg læse elektronik i Flensborg. Kl. 12 skal jeg fyldes op i Padborg, så jeg er allerede på vippet til at komme for sent. Men min ordre rent faktisk. Hvilken fed fornemmelse endelig at komme afsted nu. Jeg sidder alene her nu i min lastbil på vej over Storebælt og tænker rent faktisk på min nu afdøde far, som i timer har fortalt om sine oplevelser fra dengang han kørte Mellemøsten. Og ville ønske, at han faktisk stadigvæk var her, så han faktisk kunne følge med mig nu på min tur nordpå. Første stop på turen er lige syd for Jönköping, hvor elektronikken skal læses af hos Power. Herefter skal det læses igen hos Elgiganten. Lars hos Thermotransit har oplyst mig, at der er en ung fyr, som hedder Kjartan, som er islænder, som også er omkring Jönköping et eller andet sted, og faktisk er samme rute op mod Tromsø som mig, og måske kan tage mig lidt under vingerne. Ved hjælp af et tracking-system, som Thermotransit faktisk har på alle deres køllevogne, så finder frem til Kjartan, som ligger og snorksår. Har du styr på dine snekæder? Er et af de første spørgsmål, jeg får fra Kjartan. Selvfølgelig har jeg det. Det ligger sgu dernede i pallekassen. Kjartan kunne godt høre på mig, at jeg ikke havde prøvet at montere dem før. Så vi starter lige med en grundlæggende gennemgang af montering af snekæderne. Og det her med de snekæder, det er altså ikke bare lige. Der er mange små fifs og detaljer, man lige skal huske, og dem sætter Kjartan ind i. Med alt det her, tror jeg faktisk, jeg kunne lave en hel film om på en hel time, hvis det skulle være. Så til jer, der skal nå på, find en, der kan lære jer det her, og brug den tid hjemmefra under fornuftige forhold til at lære at lægge snekæder på en bil. Det er ikke noget med, Island har været den stærkeste mænd, eller hvad? Jo, det er det. Det er fandme ikke dig. Ja. Men nu er jeg indvæltere i Danmark, så. Ja. Øj. Stort tak til Kjartan, og jeg tror, at jeg er klar til at komme afsted nordpå sammen med Kjartan nu som min wingman. Så bliver du hængende lige her på kanalen, hvis du vil med nordpå og hente den fisk, der skal sydpå igen gennem de smalleste tunneller og højeste og længste, mærkeligste broer på vej ned mod Oslo igen. Jeg håber, vi ses snart igen. Pas på jer selv og husk at holde afstand, ikke kun i trafikken. Vi ses og have det godt så.